Halløjs i ren solskin med lidt kjærs. Og jeg vil egentlig bare lave en kort lille video over noget, som jeg har tænkt over i længere tid, eller i mange år. Og det handler lidt om det her, som jeg tit er inde omkring, det her med at leve lige fra hjertet og gøre ting, mens de føles nu, og ikke fordi der er nogle ydre forventninger om, hvornår vi skal gøre ting. Og jeg tænker, et sted, hvor vi virkelig gør det, det er, når vi holder jul, fødselsdag, Valentinsdag og hvad der alt findes for dage, hvor det er muligt for os at skuffe et andet menneske med en gave. Og jeg har sådan, jeg synes det er ret tosset at tænke på, at vi har mulighed for at skuffe et andet menneske med en gave. Tag betragtning af, at en gave vil egentlig ikke være andet end et kærlighedsbevis. Men til jul og til fødselsdag og alle de her dage, der er der en masse forventninger. Og hvis for eksempel til jul, og jeg finder den her. Hvis jeg ser den her, og jeg kommer til at tænke eller andet på min mor i forbindelse med, at jeg ser den her. Så kan jeg give den her til min mor, måske uden den der. Jeg giver den til min mor og siger, jeg vil også sige det på sønderjysk, men mor, den til dig, den her. Og det er måske fordi, jeg kom til at tænke på dig med et eller andet, bla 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 bla. Men den kom til at tænke på dig, og det er den her, du skal have. Så ville hun blive glad, fordi hun vidste den eneste grund til, at jeg giver den til hende. Det er fordi, jeg elsker hende. Og hun blev glad, selvom hun måske ikke engang vidste, hvad fanden det er, eller hvad hun skulle bruge den til. Men det var ingen forventninger. Og det var dejligt. Men til jul. Til jul, der er det virkelig muligt at skuffe et andet menneske med en gave. Og jeg synes i det hele taget, at det her ræs, ikke, at man ser folk, der sætter sig dybt i gæld for at leve op til nogle forventninger om både fra samfundet, men også fra sin partner. Og jeg synes, at det er, i stedet for at, for eksempel hvis man går ned igennem nogle butikker og gågader, eller hvad det måtte være, og man ser et eller andet til en eller anden, man ser en eller anden ting, og man tænker, wow, det er da lige noget for Gitte, eller det er da lige noget for Jonathan, eller vores børn, eller hvad det måtte være. Så køber man det der, fordi det er der, energien er. Hvad vi så i stedet gør, det er, at vi tænker, ej, det er jo lige noget for ham eller hende. Så tænker vi, ah, okay, men det er jo alligevel jul allerede om 3,5 måneder. Så kan vi ligesom enten købe det nu, og så gemme det af vejen, og så, eller vente med at købe det, bestille over nettet, og så overlader man det hele til hjernen. Altså i stedet for, at det kommer lige fra hjertet, så kommer det lige fra hjernen. Og jeg tror, at vi langt hen ad vejen derved misser muligheden for virkelig at få skabt noget ekstra, lad os kalde det kærlighed. Fordi det er lige nu og her, det er der, det skal gives. Og ikke, her har du en gave, kalenderen har sagt, at jeg skal give dig en gave i dag. Kæreste skat, her har du nogle blomster. Kalenderen siger, at jeg skal give dig blomster i dag. Og alt det her robotting, og det er jo i det hele taget, man kan sige, i vores samfund. Hvor vi har, i stedet for, at vi lever lige fra hjertet, og vi udlever os selv hele tiden, og vi ligesom skaber det her flow, men ændrer ud af verden, så har vi nu et system, og det kommer man ikke rigtig bag på nogen, vi har et system, der meget gerne vil diktere, der meget gerne vil kontrollere, der meget gerne vil regulere, og meget gerne vil administrere, hvornår vi gør ting. At de så også gerne vil påvirke os til at købe alle mulige ting, hvordan i historien, jeg ved ikke, både, altså for eksempel sådan med diamanter, i slutningen af 30'erne, hvordan det bare lige blev kørt nogle kæmpe reklamekampagner, og så fik bildt folk ind, at hvis du giver en rigtig gave, et virkelig kærlighedsbevis, så giver du en diamant, og det er fuldstændig bogus, ikke? Altså, netop vi kalder det julehjerternes fest, og man får mere indtryk af, at det er hjernens fest, ikke? Fordi det er meget, meget kalkuleret. Så vi har de her dage, hvor vi ligesom, i stedet for at vi bare lever lige for hjertet, i stedet for at vi bare er, sådan at sige, hvad der skal ske og hvad der sker, så er vi meget systematiseret. Og det bliver mere og mere, ikke, du ved, fordi for der kommer der jul, og nu kommer der Valentine's Day og alle de her der, ikke? De dage, hvor vi viser vores kærlighed til vores partner, i stedet for at det er noget, vi viser, når vi føler det. Så har vi fået dage nu, hvor vi næsten er beordret. Du kan vise det 364 dage i året, hvor meget du elsker din partner, men fucker du op den ene der, hvor kalenderen siger, at du skal vise din kærlighed. Og, men det er jo ikke engang kun sådan nogle dage, det er jo også altså noget World Day, eller hvad ved jeg, Nature Day, den her dag, hvad er det ved naturen, eller Mother's Day, eller
homodag, eller hvad det hedder, eller dyrenes dag, eller alle sådan nogle ting, hvor vi skal have specifikke dage, hvor vi beordrer til, at den dag, der værdsætter vi det, eller beordret, men altså opfordret til det, ikke? Og jeg har det sådan, jeg værdsætter hver dag alle de ting, som jeg værdsætter, eller når jeg føler dem. Fødselsdag. Hvorfor ikke holde en fødselsmåned? Så fejrer man hele måneden. Eller hvorfor ikke fødselsår? Og fejrer sin fødsel, eller sin tilstedeværelse her hver eneste dag. Men så har vi, så kan vi ligesom skematisere det, ikke? Og så ved vi, hvordan, ikke? Og, jeg ved ikke, altså, jeg er også det helt mærke i gaver. Altså, jeg ser en gave, der kommer lige fra hjertet, fordi den føles rigtigt. Ikke? Altså, det kan også bare være, hvis man er et eller andet sted, man skal lige mødes med nogle folk kort, og så er man lige ude at købe ind, og så skal man købe nogle, når vi har nogle appelsiner eller et eller andet, og så tager man bare lige en pose med til sin ven. Så her, den til dig. Tak for at være så en pissegod ven, mand. Jeg holder virkelig af dig. God fornøjelse med de appelsiner der, eller hvad ved jeg. Det burde jo ikke være noget større, men det er bare et bevis på, at man holder af et andet menneske. Derfor så giver man noget materielt, selvom det i sig selv ikke er ting, og det er også det, når vi opdrager børn til det her med, at julemanden kommer i sin sorte bog. Hvem har været artig? Hvem har ikke været artig? Og har du været artig? Har du været et godt menneske? Har du vist kærlighed? Så kan du få noget materielt. Ikke? Altså bliver du straffet materielt. Det er ligesom der, the reward, den ligger. Og så børn, de siger så, at nabobørnene har fået meget mere. Så når julemanden kommer et bedre, men lige har været mere artig end mig. Jeg har gjort noget forkert, ikke? Og så kommer alt det der. I stedet bare giver løbende. For det er også det med børn. Altså for eksempel, børn, de skal være de mindste ting. Når der ikke er nogen forventning, så er de så jubelykkelige. De skal have sådan et, hvad hedder det, sådan et legetøj for sådan en kinderæg, ikke? Du ved, totalt simpelt. Og ja, leger med dig. Ah, se, Morten kan dreje hovedet og sådan noget der. Til jul har de, jeg ved ikke, hvor mange forskellige gaver i, jeg ved ikke, hvor komplekse gaver. Og det hele står bare en stor stak, og der bliver bare leget med brandbilen her, ikke? Og sådan en overflod. I stedet for, og det er netop det, det altid det typisk er, når det er, vi ikke, når vi skaber blokader, når vi ikke har et frit flow, så er det altid, det hopper sig op et eller andet sted. Så i stedet for, vi bare løbende giver til hinanden. Fordi jeg synes nogle gange, når jeg er ude og købe julegaver, jeg kan mærke det ikke for jer. Jeg går rundt med en checklist, og det kunne selvfølgelig selv være bedre at gøre det i løbet af året, når jeg føler eller ser et eller andet til forskellige folk, og så give dem det til jul, ikke? Men ja. Så det var rundt der med sin checkliste, og okay, jeg synes selv, jeg er blevet lidt bedre til at i højere grad at give noget, der kommer fra mig, eller kommer fra mit hjerte. Jeg husker, det var et år, hvor det er nogle år siden efterhånden, dengang gav jeg min mor også parfumer og alt sådan nogle ting endnu, og så gav jeg min mor en parfume, som var akkurat magen til den, jeg havde givet hende året forinden, som jeg selvfølgelig overhovedet ikke var klar over, fordi det var ikke noget, der kom fra hjertet, jeg skulle bare købe et eller andet, og den lugtede meget fint, den fik hun så. Og sidder der juleaften, og hun pakker den op der, og ved jeg, hvad er det så? Nå, ja, det er den samme, du gav mig sidste år, men den er faktisk også ved at være tom. Er det den? Ja, det er sådan næste, du har fået i dag, ikke? Sådan agtigt ting, der trykker, ja, det er jo lidt åndssvagt med det, ikke? Altså, fordi det viser bare, hvor lidt det rent faktisk kom fra hjertet, men det viser også, hvor meget, at en hjerte ligesom bare er, det skal bare indfries i en eller anden forventning. Og derfor så sker det der. Men også med børn, nu hvor jeg er i gang down memory lane. Jeg kan huske første gang julemanden kom hjem til os. Det er måske altså den eneste gang, men jeg har måske været 3 år gammel eller sådan noget. Der, ikke? Så der var en nabo, der var klædt ud som julemand, og han kom med sin store bog, som siger, det ikke har været andet end en fotoalbum. Men altså, jeg troede selvfølgelig på hele det der eventyr der, som den der kæmpe løgn, som forældrene de fyrer over for børnene. Og jeg kan huske, da han tog den der bog frem, og nu skulle han lige se, om jeg havde været artig, og tænkte jeg bare, åh, fuck. Altså, jeg var helt sikker på, at jeg nok ikke fik nogen gaver der. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Og jeg kan huske, at jeg var meget, meget overrasket over, at han sagde, nå, men her har jeg altså alle de her gaver til dig. Og sådan, what? Really? Ikke altså, og den der skyld eller skam, du ved ikke, gør dig fortjent til en gave den her ene dag. Ikke? I stedet for, at det bare er et frit flow der. Men derfor er jeg en person, jeg er ikke særlig stor tilhænger af julegaver og fødselsdagsgaver og alle de her dage, hvor systemet ligesom har systematiseret, hvornår vi skal vise kærlighed. Fordi det er det eneste, hvad en gave egentlig er.
Nå, efter 10 minutter har mit kamera det jo med at shut off, når det er, at det bliver optaget i HD, og i det hele taget, jeg skal også beklage, hvis det er, at der er en masse ting, der bliver sløret her. Mit kamera er rimelig fucked up for tiden, og jeg er desværre ikke i den situation, at jeg har råd til at købe mig et rigtig godt kamera lige for tiden. Det kan jo være, at jeg får et julegave. Men jeg vil egentlig også bare runde af og et eller andet sted sige, at lad være med at vente til jul. Lad være med at vente på, at der er nogle ydre ting, der fortæller dig, hvornår ting skal gøres. Hvis du en eller anden dag føler for at invitere en masse folk over den der julehygge. Åh, vi glæder mig til jul, for der hygger vi sammen. Hvorfor fanden kan du ikke hygge hver dag? Hvis du en tirsdag formiddag føler for at lave kæmpe middag til alle dine venner, så invitere dem der, så fyr den af der. Begrænsningerne er kun herop. Så ja, jeg vil til at runde af, og lad os alle sammen fejre jul, som vi har lyst til det. Men lad os fejre alle dage, som vi har lyst til dem. Så lad os fejre jul for det ene, det andet, og lad os også fejre jul for det, hvad jul oprindeligt blev fejret som. Og det er solhvervsdag. Den dag, hvor dagene begynder at blive længere igen. Den dag, hvor der begynder at komme mere ren solskin. Så ha' det rigtig fedt lige nu. Pas godt på dig selv og fejre hver dag, som var det din fødselsdag eller jul eller hvad det måtte være. Every day is a rebirth day.